Glædelig 1. december. I dag det er en video, fordi at på skolen der har vi nogle nisser. Jeg ved, har I nogle rigtig gode idéer til at drille? Altså en drilletricks, som der ikke koster penge, som kan drille, som er rigtig søde, eller sådan noget. Har I noget af det? Fordi så må vi gerne skrive i kommentarer. Vi kan drille lidt på skolen for hinanden. Og min hjerne vrider med prøve at finde på nogle idéer til, hvad vi laver. Og jeg har ingen anelse hvad jeg laver. Sådan, jo, til et bord fast, det er det, jeg kan ikke vide. Men, og så har jeg et andet ting også lige at snakke om. Det er, at på min Facebook, der har jeg lavet en side, der hedder Klub for YouTuber. I må godt gå ind og se den og sådan noget, fordi jeg håber på, det er en, hvor alle folk, der kan I gå ind, og så kan I kan dele jeres video og sådan noget. Og så kan I få nogle, subscribers og sådan noget. Altså, en del, det er der ikke lige nogle regler lige for tiden. De kommer nok efter hen ad vejen, når jeg finder på, hvad der er nogle regler, der kommer til at ske. Men der inde på Facebook kan I gå ind og så se de der... Ja, I kan gå ind og se siden. Og så kan I være med i den, hvis I synes det er sådan noget. Jeg håber på, at der bliver mange, og det måske kommer op på en... Jeg ved ikke, 1100, der følger en side der, eller sådan noget. Det håber jeg virkelig. Fordi... Så kan folk komme op med deres videoer, og så kan de måske få flere følelser, at folk ser dem og sådan noget, hvis jeg har brug for en hjælp. Altså, I kan gøre ved indtil videre den der kanal eller sådan noget, tror jeg. Indtil videre. Jeg skal også finde på nogle idéer. Regler, som man kalder det. Men det er jo nok det, jeg siger, altså. Det er så har jeg 3 julekender, det er sådan nemt fedt. Men ja, I kan gå ind og sætte en side på Facebook, den hedder Klub for YouTuber. Ja. Der er ikke lige nogen, der har været ind på en boost, fordi det koster penge. Så jeg tænkte, at han kunne måske dele lidt. Så hvis jeg har Facebook og gerne på at være inde på den, så deles vi den. I går alt bare. Jeg er glad for, jeg vil med at komme til mange. Og jamen, det var bare det, jeg vil sige. Så se jer, og glædelig jul.